Friis Poulsen er en total entreprenørvirksomhed i vækst. Med afdelinger i Jylland og på Sjælland arbejder vi altid med mange spændende og prestigefyldte boligbyggerier, erhvervsbyggerier og offentlige byggerier, lige fra plejehjem og skoler til sygehuse. Og både med renovering og nybyggeri. Med os som din samarbejdspartner får du en entreprenør med solid erfaring inden for byggestyring, byggerådgivning og bæredygtigt byggeri. Vores absolut stærkeste kompetencer er overblik og effektiv byggeledelse. Derfor vil du opleve os som en løsningsorienteret og handlekraftig partner. En partner, du altid kan regne med. Tillid er det fundament, vi bygger på. JFP er en virksomhed med stærke værdier. Vi stræber efter at være byggeriets bedste arbejdsplads. Det stiller krav til arbejdsmiljøpolitik, til uddannelse og efteruddannelse, men også til hverdagen på vores arbejdsplads, til muligheden for at gøre karriere, til samspillet med privatlivet og til det sociale samvær på arbejdspladsen. Selvom vi er en moderne virksomhed, bygger vi på et fundament af mange års erfaring. Jørgen Friis Poulsen blev grundlagt i 1972 som et typisk byggefirma. For at sikre den fleksibilitet og stabilitet, dit byggeri har brug for, har vi bibeholdt vores egen produktion med dygtige håndværkere i Herning. JFP. Vi bygger fremtiden af mennesker til mennesker.